Jubi! Se, hvor glade de er. Se, de er økoskilt. Nu er det, de skal danse, tak. Se lige det, hvor den springer. Hvor den gør med bagbenene. Det slås de lidt der. Ej, det er fedt. Se den der, hvor den springer med bagbenene, når den starter. Yes, siger de. Super meget. Yay! Ej, der kommer ikke nogen skylder ud her. Ej, hvor er de glade. Ja. Tænk, de har været inde så lang tid, nu skal de endelig ud, siger de. Yes. Se, hvordan de gør med bagbenene. Ej, hvor er den vildt, det der.